Ja! Hej! Yes! Og ser du smuk ud? Tak. Kan du ikke starte med at fortælle lidt om dig selv? Jo, jeg hedder Alice Rose. Jeg er fra København. Jeg er 44 år gammel. Jeg bor i Berlin. Hej så, og velkommen til. Jeg hedder Alice. Det her, det er mit hjem i Berlin. Udover min base i Berlin, så kan jeg også godt lide at være i København. Og så kan jeg lide at være i Thailand og i Indien og Nepal. Hvor jeg også laver musik. Med det der instrument, gætter jeg på? Blandt andet med det her instrument, ja. Okay, og hvordan, hvad er det for et instrument? Den hedder en autoharp. Ja. Det kunne man oversætte lidt med en automatisk harpe eller en automatisk sitar. Så har jeg mit arbejdsværelse herinde, hvor jeg sidder og laver min musik. Så sidder jeg her, og så sidder jeg og skriver. Det er sådan mest det, jeg plejer at lave herinde. Hvad håber du på at opnå med den her konkurrence? At inspirere og dele min musik. Ja. Jeg tror, at musik er et sprog, som rammer folk i hjerterne. Og det har muligheden for at sige nogle ting, som vi ikke kan sige med ord eller med andre former for sprog. Og så kan jeg se, hvordan jeg kan have en positiv indflydelse på verden. Dejligt. Jeg glæder mig til at høre dig. Det er jeg sikker på, hele salen gør. Ja! Yeah! Yeah! Tak skal I have. Undskyld mig. Love.